Jeg hedder Majbrit, og jeg har for en del år siden lavet et program, der hedder Ucensureret. Og jeg har egentlig ikke rigtig haft en grund til at lave noget, indtil at Pernille Nygaard, hun poppede op på alles Facebook-sider. Og jeg har fundet Pernille nede på gulvet her, eller hun kom så lidt før tid, men det er også okay. Pernille? Hvad så? Hvad er det, du har gang i med alle de der videoer, du har lagt op? Jamen altså, som du godt ved, så skal jeg jo lave en single. Ja. En ny single, der hedder Bip Bip. Ja. Min nye sang. Ja. Så jeg har den her fans, der hedder Pernille Nygaard. Så jeg vil jo egentlig bare lave nogle videoer sådan, til countdown, til release party. Ja. Sådan at mine fans lige skulle kunne synge. Hvad tænker hun om hverdagen? Okay, så tænker jeg bare, en single og bip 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 musik. Hvad har det med norskere, franskbrød og hestevogn at gøre i Frederikshavn? Altså, det var fordi, at faktisk var det sådan, jeg var uvenner med min kæreste, jeg sad på terrassen og kedede mig helt vildt. Ja. Og så kunne jeg høre sådan nogle norskere, der begyndte at blive ved med Nordmænd, undskyld, nordmænd. Men hvorfor ikke norskere? Dansk. Man kan ikke bare lave op i ordbogen, og man kan ikke bare lave ord. Det hedder nordmænd. Okay, men jeg ser de her norskere her. Men jeg ser dem ikke også, og de står og taler om alt muligt pis og lort, og så rigtig hygger sig med alt muligt øl, og jeg tænker bare sådan lidt, okay, de kommer bare kun for at drikke for sølv, fordi de ikke sælger rød til franskbrød. Hvad har det med hinanden at gøre? Med min sang? Nej, jeg vil have med sangen og et franskbrød og øl og nordmænd at gøre. Jamen, det var bare fordi, jeg sådan ville fortælle nogle af de ting, jeg tænkte til mine fans, jeg tænker, sådan, jeg snakker til dem og siger, hey, tænker I ikke også ligesom jeg gør? Sådan bare sådan inden, og så bagefter sige, og for resten. Selvom jeg tænker sådan, så glæder jeg til på fredag, så kan vi snakke mere om norsk. Ja. Okay, det er fint nok, fordi man skal, altså jeg er jo sådan meget, at man skal have lov at have de tanker, man har, og man skal have lov at sige det, man vil, uden at træde andre folk over tæerne, ikke ørerne. Fordi men jeg tænker på tæerne lige her, det er derfor, man siger over tæerne, fordi det er lidt svært for mig at træde over ørerne. Forstår du, hvad jeg mener? Så må du lægge mig ned. Du har sgu altid et svar. Nå, må jeg spørge om noget? Er du virkelig så dum? Altså, jeg synes ikke, jeg er dum. Jo, jeg er sgu en sjov en. Jeg er en anderledes person. Ja. Jeg tænker anderledes, og jeg tænker dummere. Men ved du hvad? Jeg er bare så klog til alle mulige andre ting. Ja. Hvad, for eksempel? Ikke ret meget, men noget er det klog. Ja, prøv nævn. 3 ting. Stilet tøj, mode. Ja. Mode og fashion. Ja. Kendte mennesker. Er du god til kendte mennesker? Jeg er god til åben. Okay, jamen det er fair nok. Det er der sgu mange andre, der også er. Du er bare lidt mere åben om det. Ja. Jeg er også meget åben i det. Jeg er meget åben. Du er meget åben i det, okay. Ja. Ja. Og hvad er den tredje ting? Jeg er god til at skrive. Du er også god til at skrive sms'er og telefon. Så du Jeg er ikke dum. Jeg er god til at lave mad. 4 ting. Hey, jeg er god til at lave mad. Godt. Så vi kan slå fast, at Pernille er ikke dum, men hun kan skrive sms'er. Og hun er god til at de kendte, og du kan lave mad. Og mode og fashion. Ja, men altså, jeg synes jo, du er en meget sjov, anderledes person. Nu har jeg lige været sammen med dig her de sidste par timer, og ret underholdende, vil jeg sige. Det er det vigtigste for mig. Har du et godt hjerte? Ja, jeg har et rigtig godt hjerte. Jeg er en rigtig sød person, og jeg er medlidenheds som fuld. Medlidenheds. Du er omsorgsfuld. Ja, jeg er en god person ved andre mennesker, der har det dårligt. Jeg mobber ikke. Jeg kan godt lide at blive mobbet. Nej, jeg kan godt lide at hjælpe dem at blive mobbet. Ja, jamen, sådan er jeg faktisk også. Man skal ikke, nej, de skal ikke drille på det lille dreng, der ligger nede. Det er faktisk også det vigtigste for mig, det er, at man har et godt hjerte, ikke? Ja. Men altså, er du okay med, at altså, nu har jeg jo været inde og kigge, og den er delt hvor mange gange? Den er delt 7.000 gange. På hvad, 5 dage? Det er jo ret syret. Det er jo ret sindssygt. Ja, og på YouTube og alle mulige steder. Jeg har slet ikke regnet med, at det ville blive så hyperagtigt. Nej, det tror jeg ikke, der var nogen, der havde regnet med, inklusive mig selv. Du popper op hele tiden, jo. Ja. Men du siger også mange sjove ting. Altså, du har dit helt eget sprog. Ja. Altså, jeg frygter jo bare lidt, at den nye generation af unge mennesker kommer til at tale som bare. Det vil jo ikke gå. Altså, så vil man jo ikke kunne arbejde og fungere i hverdagen. Det vil være lidt skidt, tror jeg. Man kan ikke bare rende rundt og have et godt hjerte. Men man har jo stadigvæk sin lægemestil, kan man sige. Sin hvad? Sin lægemestil. Sin lægemestil? Dele. Man kan jo stadigvæk godt arbejde. Ja, du kan stadig gå og fungere, selvom hjernen... Ja. Det er ligesom en fisk. Den har måske ikke en IQ på andet end 100, men den kan stadigvæk 100. Den kan stadigvæk svømme. Ja, okay. Har du fået testet din IQ? Nej. Kunne du tænke dig at gøre det? Nej. Hvorfor ikke? Jeg er bange. For hvad? For at jeg får en IQ på 100. Jamen, det er ikke skidt. Som en fisk.
En fisk, ja. Okay, jeg tror, det tror jeg ikke, vi snakker om lige nu. Men i hvert fald, jeg har set dine prøver i dag. Og du har danser på, og det er faktisk, nu siger jeg det som danser, det er mega fedt. Det må jeg sgu give dig, Pernille. Det havde jeg ikke, altså undskyld. Vi har desværre nogle fordomme her i Danmark. Inklusive mig selv engang. Men nu har jeg mødt dig, og nu har jeg set, hvad du gør. Og jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg kommer i hvert fald i aften på Penthouse. Og hvad tid er det, du skal på? Jeg skal på klokken 23. Den 23-ish. Ish, det betyder cirka. Der kommer jeg omkring 23. 23, hvad siger man? 23, 40, 30, halv 23.30 eller halv 12. Men du må godt komme 23 før, altså det er der ikke. Jamen, er det om dagen eller aften? 23, det er om dagen. Det er om aftenen. Så kommer jeg klokken 23. Ja, det er fedt. Fedt. Jamen, kom ind og se det, hvis I har lyst, og mød Tossen, Pernille. Altså, jeg kan sgu få det. Du er sød. Du er sød. Du er også... Tak. Ja, jeg bruger det. Ha' en fortsat god dag.